Hej og velkommen. I dag vil jeg tale med dig om noget rigtig vigtigt, nemlig hvorfor du føler dig drænet. Du og jeg har nemlig en tendens til at bruge mere energi, end vi fornyer. Hele dagen bruger vi energi. Vi tænker, vi planlægger, vi bekymrer os, og vi reagerer følelsesmæssigt. Men vi får ikke altid stoppet op og ladet vores indre batteri op igen. Og det er lige præcis her ubalancen opstår. Det er altså ikke kun travlhed, der dræner dig. Det er især de følelser, der følger med den travlhed. For nogle følelser, de tapper dig for energi, mens andre faktisk genoplader dig, altså får dig til at føle dig godt tilpas. Så prøv lige at mærke efter en gang. Tag lige 30 sekunder eller et minut her, hvor du måske pauser videoen. Hvad er det i din hverdag, der dræner dig lige nu og her i det her øjeblik, du sidder og lytter til mig og den her video? Og hvad er det så, der giver dig energi? God energi. Hvad bliver du glad af? Hvad bliver du opløftet af? Jeg har lavet en kort meditation, der hjælper dig med at genoplade din energi, og den kan du finde lige under videoen her i beskrivelsen.